Book 2. 35. 35. I lufthavnen. I lufthavnen. Jeg vil gerne bestille en tur til Athen. Jeg vil gerne bestille en tur til Athen. Er det en direkte flyvning? Er det en direkte flyvning? En plads ved vinduet. Ikke ryger, tak. En plads ved vinduet. Ikke ryger, tak. Jeg vil gerne bekræfte min reservation. Jeg vil gerne bekræfte min reservation. Jeg vil gerne aflyse min reservation. Jeg vil gerne aflyse min reservation. Jeg vil gerne ændre min reservation. Jeg vil gerne ændre min reservation. Hvornår går det næste fly til Rom? Hvornår går det næste fly til Rom? Er der stadig 2 ledige pladser? Er der stadig 2 ledige pladser? Nej, vi har kun 1 ledig plads tilbage. Nej, vi har kun 1 ledig plads tilbage. Hvornår lander vi? Hvornår lander vi? Hvornår er vi der? Hvornår er vi der? Hvornår går der en bus til centrum? Hvornår går der en bus til centrum? Er det din kuffert? Er det din kuffert? Er det din taske? Er det din taske? Er det din bagage? Er det din bagage? Hvor meget bagage må jeg tage med? Hvor meget bagage må jeg tage med? 20 kilo. 20 kilo. Hvad? Kun 20 kilo? Hvad? Kun 20 kilo? Vær venlig at gå ind på www.book2.de for at se bøgerne og for at downloade den sidste nye version.